Guten hej, Lotte, og velkommen tilbage til kanalen. Eller velkommen til kanalen. Igen afhængig om, I er nye, om I er gamle serier. Vi er i gang med noget mere Roblox Field Trip C, og vi er stadig sammen med Miniskov 2009, som vi også var sammen med i forrige video. Han døde desværre på turen, og sad fast på et tidspunkt, som det gjorde, han blev nødt til at respawn sig selv der, og så det viser, han brugte allerede et liv der. Så lad os håbe på, at vi kan rende lidt bedre den her gang. Ja, vi er og der er flere endings jo. Så lad os prøve at se her. Vi er igen tilbage på Reproduction High School, og det er igen vores kære lærer, og jeg tror, det var Mrs. Karen. Mrs. Karen. Mrs. Karen på dansk. Mrs. Karen. Og der, som hun siger stadigvæk, der er stadig en masse af de her aktiviteter igennem hele skolen. Og her har vi så vores klasseværelse, hvor vi vil lære en masse ting lige om lidt, for eksempel. Der er tre af mine venner inde på den her server. Fedt nok. Der er tre af mine sådan der, så starter vi der på første skoledag. Første skoledag. Første skoledag. Yeah, yeah. Der er tre af mine venner herinde. Fedt. Nå, vi skal ind og kigge lidt. Der var ingenting der. Det var da trist. Kom herover. Jeg ser hende, hun står sådan meget belejligt og gemmer på noget der, tror jeg. Oh, der var i hvert fald med. Jeg tror, jeg går hen og tager den her. Og en donut. Og en medkit. Altid meget godt lige at få suppleret lidt op på tingene her. Oh my god, jeg kan gå ind til principal's office. Kan du det? Ej, men det er jo også at undersøge tingene her. Så fik jeg to donuts, nogle bandager her. For jeg har en chair. Og har vi ellers, er der flere ting? For jeg har en af de her rullechairs. Du har en kontortur simpelthen. Der var bandager. We like it. Bandager. Kan lige prøve at se her. Er der noget andet i de her lockers her? Nej, det tror jeg ikke. Jeg lukker lige igen. Der var en Jamen så, hvad skal vi så gå? Skal vi så selv gå? Jeg skal finde medkits. Let's go, follow me. Følger vi ham. Jeg skal finde et medkit. Ja, yeah, jeg kommer. Hvor ser jeg? Nu går vi med ham herover til benzintanken, og han skal have nogle snacks. Ja, det er simpelthen den svære, siger du. Ja, det må man prøve at se, hvor svært det er. Nej, det er lort. Bare prøv at se mig. Jeg kan ikke lige se det endnu. Jeg er stadig væk i the principal's chair. Jeg tror ikke, det er jeg. Der er ingenting henne, mand. Hvad sker der? Det er en tom butik. Jeg har ikke købt noget. Det er en helt tom butik. Hvad skal jeg bruge det til? Hey lady, where's all the food? Hey dame, hvor er alle maden? Siger bøllen sådan set. Militæret kom op, og så tog alle tingene. Okay. Så det er jo mistænksomt, når ligesom militæret lige til at komme med det hele, ikke? Okay. Militæret. Der foregår noget. Har han en fisk? Han har en fisk. Hvordan får man en fisk? Ja, det ved jeg ikke. Det har jeg aldrig set nogen gøre. Og hvad skal vi så her? Der kommer en bil der. Oh my god, principal. Skal du så det hele inspektøren. Skal du seriøst udlægge vores fondling? Hvad gør I børn uden for klasseværelset? Ikke noget. Jeg er ikke for klasseværelset. Ingenting her? Jeg er ude for klasseværelset. Du er da uden for klasseværelset. Jeg har bare stjælet din chair. Nå, jeg tager jer tilbage til skolen. Kom med mig. Nej. Jeg vil ikke tilbage i skolen. Det skal vi jo åbenbart. Vi kan ikke gøre den. Altså, vi må ikke gøre, hvad inspektøren siger. Skolen er dum. Skoleinspektøren, han bestemmer. Tilbage ved skolen. Back to school. Nej, min chair. Min chair. Jeg har min chair tilbage. Vi er i eftersædning, kan jeg sige. Detention. Detention. Vi har fået eftersædning. Detention. Og det begyndte at regne igen. Detention. Det er ikke science class, det er detention. Og vi har ikke nogen våben, har vi det? Hvad var det for en lyd? Med mig, der bare sidder på stolen. Den lyd var ingenting. Jeg går ud og kigger, siger han så. Wow! Jeg får bare se mig. Jeg kører bare rundt i en bil. Jeg kommer straks tilbage, siger inspektøren så. Jeg kører bare på at se mig. Jeg kører bare rundt i. Wow, han kunne ikke engang gå ud gennem døren. Okay, så forsvandt han. Han lukker døren.
Hop og se mig. Ja, jeg kan også se, at du kører rundt. Det lød ikke som en som en elev. Nej, det tror jeg ikke, det gjorde. Zombie. Oh. Zombie. Zombie. Jeg ved, du er der udenfor. Jeg ved, du er derude. Jeg har set det her spil før. Ja, ja. Det nu skal var... vi ikke røbe noget. For dem, der ikke har set han. Det. Det var han. Ja, åh. Oh. Han har en raket t-shirt på. Det ligner en zombie, siger jeg så. Zombie findes ikke. Zombier findes ikke. Han vil gerne ind, hva'? Åh nej, jeg tror, jeg tager min chair igen. Kom så, chair. Chair og mig. Han forsvandt, gjorde han ikke det? Han gør så. Nej, han er stadigvæk. Han løb bare væk. You coward. Nej, han er her stadigvæk. Oh, ja, han gemmer sig derovre, det kan jeg godt se. Hvis det er, du skriver en skærm ud og kigger ud af vinduet. Jamen, jeg kan se ham. Han står og gemmer sig over ved hjørnet derovre. Jeg er back-elever, eller jeg er tilbage-elever, hedder det. Jeg er tilbage-elever. Oh my god, first person mode. Med stolen. Der er sket noget. Der var en så... 10 nu stille for et sekund. Nej, min chair. Min computer har en besked til mig. Breaking news. Ligesom det, sidst. Er det den samme som før? Ja, det er den samme. Advarsel, zombieudbrud. Bliv indendør. Bliv væk fra de infekterede. Men hvad? Zerolabs talsmand siger, at der måske er en modgift til det her. Og så siger præsidenten, jeg stoler ikke på de her videnskabsfolk. Og det kunne det godt være, du skulle det. Min chair. Zombie. It can't be. Stevens kom der med, I'm going to call the police. Han ringer til politiet, den kan inspektør. Ja, min chair virker heller ikke mere. Jeg tror, jeg tager en crowbar den her tid. Jeg skal trykke på 4 nu. Jeg har allerede våben, siger han. Okay. Miniskål 2009 says. Ja. Nej, nu skal vi bare vente på inspektøren. Nej. Skete det samme som sidste gang? Det tror jeg. 4 timer senere. Ja, 4 timer. Igen 4 timer, det er meget lang tid at vente ind i kosteskab. Men det lyder som om, at det stadigvæk regner. Hvor er inspektøren? Det er sjovt nok, det er inspektøren, der siger det. Det mærker man, der er gået 4 timer. Ej. Og det er det, inspektøren siger. Det er det, inspektøren siger. Hvor er jeg? Der er gået 4 timer. Ja, det gad vi også godt at vide her, inspektør. Hvor er du blevet af? Men var det en bug? Det ved jeg ikke, om det var en bug. Jeg har 2 donuts, 2 band-aids og 3 medkits. Jeg har 2 band-aids. Hvad har jeg? 2, 3. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald noget. Jeg slår bare over i luften. Hvad er det, siger Nico med mig? Ja, bare roligt. Det er cool. Er det på tid, der kommer for at redde os? Det siger mig. Jeg står bare... Donut Dave. Det er ikke Principal Bossen. Åbenbart ikke, nej. Er Donut Dave. Jeg fik en opringning fra jeres inspektør. I er heldige at være i live. Siger han så. Og så skal vi gå ind i science class. Det skal vi garanteret. Hvad i den? Nej. Hvad i jordbær Donuts navn er det for en sød lyd? Ja, det gad jeg også godt. Jeg tror, det lyder som en dårlig musik. Nej, vi skal vel direkte bare op. Jeg havde min chair. Jeg ønsker, at jeg havde min chair lige nu, far. Der kommer en hårdt. Smad døren. Ingen siger, jeg hedder Mikkel for nothing. Ingen siger, at jeg hedder Mikkel for nothing. Kom nu. Kom nu, jeg vil bare gerne komme forbi. Prøv at se, hvis I nu klarer de der zombier, så skal vi nok klare døren. Jeg klarer zombierne. Hvis der er nogen. Kom nu, der er åben. Der er rigtig mange zombier! Hjælp mig! Hjælp mig! Hvad er det? Okay, au. Yikes. Min crowbar! Det betyder, at min crowbar bliver væk. Ej, jeg døde også. Jeg er 40. Her døde du. Nej! Hvem døde du? Ja.
Mrs. Karen i zombie og en bilfighter. Okay, ja, der sker nogle andre nye ting, når man lige vælger noget andet, ikke? Hun bliver lige grappling-hooket. Hun bliver grappling-hooket. Grappling-hooket lige frem. Og jeg har dræbt zombier. Og så kører de væk med hende. Sådan, så kører vi. Alright, så er vi på vej i skole igen. Må vi se, hvad de her, hvilken vej de vil tage i hvert fald. What in pineapple was that? What is the name pineapple was that? Okay. Jeg gider ikke læse det samme igen. Det, I ved allerede, hvad der står og sådan noget. Det er stadig kinder med Mrs. Karen. Yeah, welcome to your first program of high school. You get tons of activities here. Sådan, ja, vi kan se, det er vores klasse, ja, det lyder godt. Og få en stol. Men det har vi jo prøvet før, jo. Så lad os da håbe, at vi kan... 15 Robux for en stol, far. 15 Robux for en pistol. Det vil jeg definitivt bruge. Min Robux-bog. Jeg vil gå til du blogs. Og det ser ud som om, at folk de vil skippe class igen her. Skip class. Så vi får mulighed for at prøve den vej igen. Vent, jeg står allerede og venter på ham bøllene. Han kommer der. Hej, bølle. Hey, punks. Jeg har hørt, I vil skip teamen. Kom med mig. Så skal vi gå over til tankstationen for at få nogle snacks. Hallo, dame. Dame. Den dame der. Hun ser bare ikke glad ud. Hun er bare sur. Hey dame, hvor er alt maden? Militæret dukkede op og tog alt vores ting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 køretøjer, hold da. Det er lækker, det her. Ja. Everybody run back. Tror du, det er inspektøren, der kommer? Eller? Prøv at se, inspektøren kommer derovre. Prøv at se. Nej, det er inspektøren. Dammit. Han fandt os. Jeg kan komme op. Those zombies dropped. Han ser ikke ud til at have særlig godt ham der, hva? Nej, jeg faldt ned! Look, is that a zombie? Døde du? Ej, øv. Jeg faldt ned! Yep. Donut Dave. Sådan. Det er Donut Dave. I got a call from the principal. Hey, look at to be alive. Hvor er jeg smutter her efter? Hvad i jordbær donuts? Er det for en lyd? Men sjovt, at jeg har strawberry donuts. Jeg har aldrig prøvet strawberry donuts. Prøv at man skal prøve den dag. Godt så. I'm a donut, Dave. Come on. Smell it in there. Smell it on. Just kick him. All done. Yes. We got it. Vi klarer den. Prøv at se mig. Piu, vi klarer den til det. Vi er nødt til at hoppe til vores frihed her.
Prøv at lade være med at dø. Sådan der. Haha. Hey, jeg er klar. Jeg er klar. Ah, nej, så bare rolig. Vi er klar. Vi er klar. Læg dig. Sådan der. Okay, så er vi kun tre tilbage. Hvad er det? Der er en bil. Hvad? Hvad er det for en bil? Okay. Til det var specielt det der. Det har vi ikke set før. Hvad gør det bare for vi? Ja. Okay. Hvad så? Følg mig. Vi kan tilbage igennem gyden her. Hvad gør vi det? Hvad kan det være? Der er noget i en stor skraldspand. Det kan være en zombie. Tilbage. Vi vil ikke gå ind i problemer. Yeah, I done. Ah, no, come on. Bum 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 bum. Den vej kan vi ikke gå her. Der skal bare hen over her. Blood sample, okay. Oh no. Ah, jeg ved ikke helt rigtigt, om den ser sikker ud. Jeg har den her zombie dame her, eller hvad hun er, eller zombie, ja, noget. Zombie boss. It's Nathan. Okay. Holy mama. Uh-oh.
ja. Det er nødig Nathan, hvis man står og tæsker lige nu. Okay. Fedt nok. Så døde du. Og flot. Hop. Hop. Yikes, mand. Hop. Hop. Oh. Yikes, det er vildt det her. Kom så. Vi kan klare den. Vi kan klare den. Så er den nødt i Nathan. Nu skal du ned. What? Dammit. Vi er der næsten. Sådan der. Det var lidt vildt, den her. Sådan der, nødt Nathan. Nu skal du ned. Jeg er den sidste overlevende. Jeg kan det gøre det. Jeg kan gøre det. Så nu den. Grøn. Yeah. Du dræbte min søn. Oh. Okay, der var ham shadowfiguren der igen. Vi så det der i warehouse tidligere. Jeg ved ikke. Oh, det kommer til at betale for. Hvad laver I børn hernede? Hvad mener du med din søn? Min søn. Vores første patient. Modgiften virker kun for et vis begrænsning. Nu er Nathan gone, for, eller væk for evigt. Der er ingenting, jeg kan bringe ham tilbage. Vi skal ud her. You should get to the safe zone. Klar den? Har vi klar den? We did it. We did it. Yes, yes. Congratulations. You complete the brainless citizen ending. Og det var mig, der gjorde det. Simpelthen. Det kan man kun kalde for gamer. Og med den her lidt halvlange video her, med de her få episoder, der nu har været her, så håber jeg, I synes rigtig meget om den her video. Så meget som I, at I vil give en like. Og når jeg så gjort det, så tryk ind på subscribe-knappen, fordi så er I også en del af, kan man sige, familien her. Og bagefter det, så tryk endelig på klokken eller noget. Når jeg så trykker på klokken, jamen, så får jeg selvfølgelig at vide lige så snart, at der kommer en ny video op her på kanalen. Og med det, jamen der kan jeg kun sige, jamen vi ses derude. Vi ses i fremtiden, og vi ses kommer også i næste video.